sidste gang i labyrinten. Vi vågnede op inde i labyrinten og kunne altså ikke finde Emil. Men det viste sig egentlig bare, at han gemte sig et sted. Vi var super forvirret over den her kæmpe labyrint, som vi altså var havnet i. Og så endte det altså med, at Emil han løb ud i labyrinten. Kommer vi mon til at finde ham igen? Og hvem var det, der råbte efter hjælp ude i skoven? Det finder man ud af i det her afsnit. Men inden vi lige starter, så kan jeg altså lige sige, at vi er mega, mega tæt på at ramme 150.000 abonnenter her på kanalen. Og det skal lige siges, at der kommer en mega vild subspecial lige snart, vi rammer det. Så hvis I altså er nye på kanalen, så skynd jer lige ned og tryk på abonner-knappen. Det vil jeg bare lige sige. Lad os så komme i gang med andet afsnit af Labyrinten. Mikkel? Emil, han har været derude i flere timer nu jo. Altså... Jeg ved ikke. Fedt. Hvad? Det er da fedt. Fedt? Hvad hvis Emil er død? Ja, lige præcis. Prøv at tænk, hvordan vi to, vi bare kan hygge os her, uden at han går rundt og sådan og... Nå, du ved. Ja. Ja. Ej, vi kan jo have det mega fedt uden ham. Party. Ja, ej, hvor fedt. Ja. Vi kan lave alt muligt jo. Altså, vi har jo slet ikke brug for ham. Nej, altså, prøv at nu kan vi begynde at gå på toilet alene os, uden at han lige pludselig skal stå derude, mens man sidder... Ej, jeg har været så irriteret over lige præcis det der, som du siger der. Ja, ikke? Hold nu op. Ej. Og også, han tager altid, hvis der man har lavet kage eller sådan noget der, så tager han altid bare sådan 5 gange så mange stykker end alle os andre, mand. Ja. Ej, altså han er mega, mega tarvelig. Det, ja. Så nu er det bare mega, mega fedt, at vi er uden ham. Ja. Det er meget federe. Ja. Ved du, hvad man også kan sige nu? Nej. Man kan sige, at man skal subscribe til vores 2 kanaler, men ikke til Emils, for han er ikke med mere. Lige præcis. What, man? Så venner, smid et like på den her video, hvis I godt kan lide, at Emil han er væk. Og smid, hvis I ikke kan lide. Ja, det må I gerne. Og så subscribe lige til min og Mikkels kanal, for Emil han er jo bare død. Så han kommer aldrig tilbage, så vi kan lave alt muligt fedt jo. Og alt mad. Når jeg maden, vi behøver ikke deles mere. Yes! Ej, det er så meget federe. Jeg håber virkelig bare, at han ikke står der, når solen går op. Ej, det ville være helt forfærdeligt. Det håber jeg godt nok heller ikke. Og der er bare meget mere plads, og det hele det er bare helt perfekt jo. Jamen altså. Nå, vi burde måske sove. Ja, skal vi sove? Burde vi sove? Ja, men jeg sætter vækkeur til i morgen tidlig, når solen går op. Så vi skal stå der med flag, at der ikke er nogen overhovedet. Ja, så skal vi bare stå, han ligger død derude. Yes, lige præcis. Nå, jamen skal vi lægge os til at sove et eller andet sted? Jeg sover bare her. Ja, det synes jeg. Okay, jeg sover ved siden af. Godnat, Mikkel. Godnat. Mikkel! Mikkel, skynd dig, det er nu. Er det nu? Det er nu, Mikkel, kom! Yes! Har du flækler? Har du flækler? Jeg har kun en pind, godt nok. Men, ja, okay. Ja, det burde meget gerne gå op nu. Oh my god. Okay. Solen ligger i hvert fald op. Og port! Woohoo! Kom så! Åben for... Ja! Døren åbner! Yes! Og han er væk! Oh my god! Dreng, jeg lever, dreng, mand! Hvorfor står du med en pind? Nej, det gider jeg simpelthen ikke, det her. Nej, det... Ud igen! Nej, hvorfor siger I nej? Ud! Kom, zombier! Hallihallo, kom her! Hallo, zombier! Hallo! Hvor har I været dårlige til at dræbe ham, altså? Hallo? Det var skrækkeligt derude! Hvorfor står I med pinden og siger nej? Emil, vi er rigtig glade for, at du er tilbage! Vi har glædet os! Ja! Nej, jeg har... Ved I hvad, hvor jeg har stået i nat? Hvor? Nej, lige her. Jeg har gemt mig lige her i det her hjørne, så jeg har kunne høre alt, hvad I har sagt derude. Hvad? Ja. Jeg har hørt blandt andet, at I sagde, at I håber, at jeg ikke kommer ud. Nej, nej. Det har vi ikke sagt, tror jeg. Det har vi aldrig nogensinde sagt. Ej, jeg joker. Jeg har ikke hørt noget. Jamen, det ville også være mærkeligt. Altså, vi vidste jo godt, du havde joket der. Altså, vi vidste godt, det var en joke. Ja. Ja. Men Emil, nu var du tilbage, ikke? Ja. Så går jeg ud fra, at du har skrevet en masse noter og taget en masse billeder af, hvordan der er derude, sådan at vi kan forberede os på det værste. Ja, det har jeg nemlig, David. Har du? Der står, at David kan godt gå derud uden at blive dræbt. Det kan vi ikke, Mikkel. Men David, du kan godt gå derud uden at blive dræbt. Ej. Eller noget. Emil, det kan... Det... Eller... Fint, jeg gør det. Nej, David. David, jeg har ikke lyst til at miste dig. Det er fint nok, hvis han... Men ikke dig. Jeg graver mig bare ned i et hul nu. Han sagde altså ikke noget, du...
Yes! Ja! Mikkel, jeg kan jo godt høre dig. Nå. Emil? Ja? Jeg gør det. For fællesskabets skyld. Hvad, skal vi ikke gøre det sammen så? Jo, går det er nok bedre. Nu? Men har du ikke lige sagt, at I ikke kan overleve det? Altså, jeg er ret sikker på, at jeg er stærk nok til at kunne overleve det her. Du har ikke engang noget armor på. Jeg laver lige hurtigt et svær. Ja, det er en god idé. Jeg har også et svær, men jeg har ikke noget armor. Hvor har du fået armor fra, Emil? Har jeg armor på? Du kan da ikke bare hugge vores tårn? Hvad laver du, Emil? Se, det er det der, jeg snakker om, ikke også? Ja, det er fuldstændig. Altså, og hvad bliver det næste, at han går over og tisser i vores senge? Altså, helt... Hey, hej. Går han? Ikke en af din seng, David. Det er den herovre. Nej, det er den, der lige her. Nej, det er den herovre. Det er den her, der er... Det er den her, det her, det er min. Det her, det her, det er Davids. Det her, det er min. Bare tisse i den. Det her, det er min. Yes, han tissede i din... Eller, han tissede i min seng. Nej, ikke der! Ej! Så, gutter. Så har I en tidsplit på hver. Okay, gutter. Vi bliver simpelthen nødt til at finde ud af, hvad gør vi nu? Altså, fordi... Jamen, prøv at vi skal ud af labyrinten jo. Okay, ja. Mikkel, jeg har en idé. Vi lærer lige... Altså, vi øver os lige. Vi lærer ligesom om David er en af de der monstre derude. Nej, I skal ikke slå mig! Prøv at høre, vi skal til at have den farligste mission i hele vores liv, og vi skal til at slippe ud herfra. Er I godt klar over, at det er hvert liv, der gælder? Så skal du ikke stå der og banke mig med sådan en træsvær. Må jeg lige komme med et lille input her? Den farligste mission, jeg nogensinde har været ude på hele mit liv, det var, da jeg en aften valgte at spise alt for meget mexicansk. Der er heller ikke noget, der slår det. Det er seriøst det værste. Dagen efter, det var altså noget af en mission, jeg skulle igennem der ude på toilettet. Og det krassede og det svidede ekstremt meget. Mikkel, du snakker om en dagligdag for David lige der. Det er ikke det, jeg gør helt normalt. Ej, det er ikke hver dag. Gør du det? Men prøv lige at se, Mikkel. Prøv lige at se ham. Det er da også... Jeg kan også godt lugte, at det virker lidt, som om han ikke lige har været helt færdig. Ja. Nu er det nok! Okay. Nu går vi ud. Og så skal vi ud af den her labyrint. Er det for... Vent lidt. Er det forstået? Mikkel. Nej! Hvorfor siger du nej? Ej, jeg er højere end jer. Ja! Ej, vi skal måske derude, før det bliver aften. Ja, det er faktisk rigtigt. Vi skal jo helst ikke være låst. Okay, ved I hvad? Nu løber vi simpelthen derud, og så skal vi have fundet ud af, hvordan vi kommer ud derfra. Helle, du løber bare først. Nej, vent. Jeg har jo en missionsbog. Sådan noget, hvor vi kan finde ud af, hvordan vi kommer ud derfra. Wow! Vi skal finde en nøgle, jo. Ja. Den er gemt enten i sektion 1, 2, 3, 4, 5, 6 eller 7 eller 8. Nice, okay. Jeg har lavet en knap her. Hvis man trykker på den, så... Okay, vent. Det er det sektion 7, det vi løber ind i her. Så hvis vi skal finde en nøgle enten i 1, 2, 3, 4, 5, 6, så tror jeg, den er hernede. Ej, Emil, er det her din tisplet? Ja, det var. Au. Ah, Emil! Gutter? Ja? Jeg er herovre. Vent, hvad? Jeg er her. Der stod, jeg blev dræbt med magi. Jeg tror, jeg blev genopstået, gutter. Vent, så labyrinten fungerer sådan, at når man dør, så starter man bare forfra, eller hvad? Måske, hvis man bliver dræbt med magi, gutter. Så man kan ikke engang slippe ud af labyrinten ved at dø? Jeg har ellers overvejet det mange gange. Ja, jeg har også overvejet at slå David i. Så stopper vi. Nej, ja. Emil, du bliver lige nødt til at forklare noget. Gjorde det ondt? Da jeg døde? Ja. Altså, det var bare som om, jeg faldt i søvn. Jamen, altså, lige før. Altså, kan du ikke... David, jeg fik en pil igennem min hånd. Hvad tror du? Ja, okay, så man kan godt mærke... Så det er måske ikke så rart at dø, men hvis man dør, så har du ondt lige nu? Nej, jeg har det faktisk godt. Vi kan godt bare dø så meget, vi vil. Bortset fra, at det måske ikke er så rart. Ja. Altså, okay. Jeg vil på det kraftigt anbefale ikke at gå den vej. Hallo? Jeg tror ikke, at det er udløst nu. Jo, det kan godt være. Nå, det er en footboy-hook. Ikke træde på den der. Ikke træde på den. Den er lige der. Jeg har halvandet liv, Emil. Hvad laver du? Okay, i sygebolden. Lad være med at lege med det der. Det er mega farligt. Okay. Jeg har fået en af de der specielle pile nu. What? Nej. Okay, jamen, jeg tror, der er en blinkyde her. Det er en blinkyde hernede. Der er ikke noget hernede. Hvorfor gik du så den vej? Men det var Emil, der synes det var en god idé. Og så døde han, ikke? Nå ja, det var nemlig mig.
Okay, pas på, ikke? Ja, pas på, Emmy. Hvor er den hen? Den er der. Oj, hvad med den her? Hvad er det her? Det var sjovt at se på. Okay, du overlede. Okay, så men hvad er det der? Prøv at se den her vej, gutter. Her har du da ikke tisset, vel? Det er vel ikke dig, nej, det her? Nej, jeg har ikke. Nej, det er måske en løbe for. Nej! Gutter! Gud. Gutter! Det var ikke rart. Du dræbte mig. Nej, det var da ikke mig. Det var da dig, der dræbte mig. Det var da dig, der trådte på den tråd. Okay, det gør i hvert fald ondt. Det kan jeg da i hvert fald skrive under på. Lad være med det der. Jamen, jeg skubber dig fremad. Ja, det var da ikke særlig pænt gjort af dig. Hvordan i alverden? Gutter, jeg overlevede. Overlevede du? Spurgt. Ja. What? Okay, hvor er den henne? Det her. Nej, nu stopper du! Hvor er den henne? Der. Den her vej efter mig. Okay. Hvad i alverden er det her? Jeg ved det ikke, men jeg har fundet et andet sted, hvor der er noget parkour. Prøv at komme. Okay, okay, ja, hvad? Ja. Se her. Wow. Oj, okay, det er sejt. Der er meget tis. Ej, du faldt ned i det. Ha, David, det er ikke sjovt. Jo, det er lidt sjovt. Okay, hvad? Okay. Guys, kan vi overhovedet finde ud igen? Nej. Men det er også det sjove ved det. Hvem er der herop? Er det sjovt? Siger du, det er sjovt? Ja, det er lidt sjovt. Okay. Der er blod her. Ja, der er blod. Hvorfor i alverden er der? Der er noget herovre. Der er mega meget blod, gutter. What? Hvad er det her? Der er noget her. Jeg har fået en økse. Nej. Det her sted er cursed. Nej. Vi har fundet et cursed sted. Et forbandet sted, eller hvad? Ja, det er et forbandet sted. Ej, nej. Der er noget oppe på væggen, venner. 0-0-0. David, Væk! Hvad sker der? Hvad var det der? Han sprang i luften. Hvorfor sprang Emil i luften? Jeg ved det ikke. Jeg er lige herude lidt og tisser lidt i bukser. Var det fordi han stillede sig på sådan en? David, døde du også nu? Ja, jeg trådte på en landmine, tror jeg. Okay, skal jeg også dø, og så kom han til jer? Altså, jeg kan skrive under på, at det er i hvert fald ikke rart, men du bestemmer selv, Mikkel. Det er bare, er I på vej ud igen, eller skal vi måske tage en pause? Jeg tror, det er ved at blive nat snart. Jeg tror måske, vi skal nok lige sunde os. Det tror jeg. Okay, så gør jeg det også lige. Au! Ja. Ej, du er træt bare på en landmine. Tænk at træde på en landmine med vilje. Det gør jeg teknisk set også. Men, det er faktisk den klogeste her. Okay, så labyrinten er i hvert fald blevet farligere end for mange år siden, hvor vi sidst var her. Ja, det må man så sige. Vi skal måske have givet lidt op. Ja, en smule, tror jeg. Så, og hvordan gør vi det? Altså, jeg har rigtig godt gear på mig. Ja, det har lederbukser på. Bare måske vi egentlig skal undersøge, om der er noget herude i skoven. Der var jo nogen, der råbte efter os sidste gang. Men det kunne hvad var der? Vi kunne jo ikke rigtig finde dem. Jamen, hvorfor har I ikke sagt det? Nå ja, det glemte vi at sige til dig. Men det var fordi, vi var så glade for, at vi håbede på, at du ikke kom tilbage. Jeg mener, vi var så begejstrede for at hente dig ved porten. Men der var nogen, der råbte derude, så det kan jo være, der er nogen, der er i live. Ja. Hvem er hernede? Hvad er det her? Jamen, jeg tror, det er til villagers, at man kan lave noget. Var det ikke det her, der var til der, hvor dem der er infected, at de ligesom kommer hen? Nå jo, det kan Gud, godt være. Jeg har lukket mig selv ind. Ah, men altså. Jeg har fundet noget. Har du fundet noget? Ja, og du lukker døren også. Jeg har fundet sådan, at vi kan lave potions og sådan noget. Nice. Emil, du bliver bare lige derover lidt. Jamen, jeg tror, det er bedre, at vi finder armor. Nu lukker dørene, gutter. Ja, de er lukket. Men jeg tror altså, Mikkel, der var noget, der råbte efter os ude i skoven. Ja. Må vi se, om vi kunne finde det? Ja, god idé, gutter. Okay, det vi ser, vi kan finde det. Altså, har I nogensinde tænkt på, at det kunne jo være, det faktisk var en, der råbte om hjælp, og var lige ved at dø, og I bare sådan. Hvad i alverden er det? Der er en, David. Au, lad dog være med det. Nej. Okay. Jeg er ikke om, Mikkel. Okay, jeg tager en for holdet. Hallihallo, lad være med at råbe. Gik herinde i. Der nej! Er armor. What? Okay. Der er alt, vi har brug for. Og der er kort over det hele. Okay, hvem er det, der har taget det hele? Jeg har ikke taget noget stort set. Kun lige det her. Hvad? I har jo bare taget det hele. Værsgo. Okay, tak. Men jeg skal jo ikke have alle chestplatene. Okay, jeg får korten, eller hvad? Ja, det er du bedst til. Ja, værsgo. Okay, vent lige lidt. Wow. Det var lige præcis det, jeg havde brug for, jo. Jeg tror, vi skal færdiggøre det her kort her. Guys? Ja?
Prøv at se, hvad jeg har nu. Et ironsværd, men det havde jeg i forvejen. Åh, okay, det laver jeg også lige. Sådan der. Okay, vi har i hvert fald armor nu. Ja, det har vi. Men skal vi lige... er der nogen af jer, der har en pickaxe? Nej. Åh, David, det kunne jeg lige lave før, faktisk. Men det kan ikke nu. Det var så klogt, bare lige at... Hey, ja. Mikkel, har du nogen iron nuggets? Jeg har noget iron ingots. Så kan du lave en pickaxe. Jeg gør lige sådan her. Jeg laver... Okay, vent. Fordi der er jo cobblestone herinde. Jeg kan bare lige lave en... En cobblestone pickaxe. Vi behøver snakke ikke at bruge... Nej, vi behøver ikke at have en iron pickaxe. Sådan der. Og så tager jeg lige det her. Det er bare lige skorstenen. Den behøver ikke være her. Men jeg tænker, fordi vi skal altså lige hurtigt have lavet det der kort der. Fordi det kan vi bruge, når vi skal derud igen. Hallo, er der nogen, der har brug for hjælp? Hvad? Ja. Åh, Gud. Hvorfor siger han sådan? Skal vi ikke skubbe ham derud igen? Altså, man burde. Au! Ja. Ja, man burde virkelig. Ja. Men prøv at se her. Vi siger ikke noget, Emil. Men vi skal jo bruge item frames. Så skal vi bruge læder. Ja. Var der ikke? Ved du hvad? Jeg tænker, at vi prøver... Hvad? Ja, det er bare fordi, jeg tror, Emil han lavede arm ud af alt vores læder sidste gang. Ej. Ej, gutter, prøv at se, hvad der er her. Den er fyldt med honning. Nej, det skal du ikke pille ved. Det rører du ikke. Det rører du simpelthen ikke. Jeg lod mærke til, at der var det herinde. Hvis jeg nu drikker... hvis jeg drikker den her, ikke også? Nej. Det skal jeg ikke. Hvad er det, du skal drikke? Hey, gutter, jeg har honning til jer. Ellers tak, Emil. Har du lige drukket en speed potion, for at vi kunne få honning? Ja, gutter, prøv at se. Hvorhen er I? Jamen, jeg løber lidt rundt og leder efter læder. Jeg løber også lidt rundt efter... Der er noget her jo. Der er en gris her. Okay, der er masser af mad her i. Nice. Runner base. Men jeg ved ikke, om der er læder nogen steder. Hvad med hernede? Fik vi alt hernede fra? Jeg ved det virkelig ikke. Det ser det ud til. Ej, grisebasse. Okay, ikke fald ned der. Der er griser. Gutter, der er heste herovre. Det kan man få læder for, men er det virkelig worth it? Jeg ved det virkelig ikke. Er det ikke bedre at breed dem måske? Okay. Hvad der er gutter, der er sadler alt muligt her, så vi kan få en hest. Men det er noget med, man ikke kan komme herind. Der kan man ikke vi komme kan ind. Vi kan få en hest hver. Okay. Det kunne faktisk være smart nok. Men jeg tror, vi bliver nødt til at få en form for læderfarm på en eller anden måde. Men det må være noget, vi gør næste gang måske. Ja, det tænker jeg også. Jeg skal lige hurtigt have en hest. Okay. Så vores plan nu for at komme ud, det er, at vi skal have færdiggjort det kort. Og så skal vi have fundet ud af, hvad det er for noget. Hvorfor det er verden, der er forhekset over ved det sted, vi var. Ja. God dag. Er det det, vi gør? Hvad har du givet mig? Jeg har givet dig honning. Jamen... Jeg har hørt, det er sådan, man får gode venner. Jamen, tak for det. Jamen, i hvert fald så skal vi sige det. Ja, det siger vi. Det er planen. Og så siger vi tak, fordi I så med i andet afsnit af Labyrinten. Ja. Hvis I gerne vil se mere, så husk at like min og Mikkels video. Og min for delen. Også den. Og så subscribe til min og Mikkels kanal i hvert fald. Også lidt Emil. Det må jeg også godt. Altså, så bliver han glad, ikke? Tak fordi I så med. Vi ses i næste afsnit. Hej.